Har du overvejet en helbredsundersøgelse med ultralyd? Det er en omfattende undersøgelse udført af en røntgenlæge. Dine blodårer og organer kan effektivt undersøges med de ufarlige ultralydbølger, når kroppen scannes. Røntgenlægen vurderer, om dine indre organer er normale og ser efter en række sygdomme og helbredstilstande. Pulsårene i maven, halsen og lysken undersøges. Mængden af plakaflejringer vurderes i forhold til alder og køn. Vi beregner dine blodårs biologiske alder, og du får en vurdering af din risiko for hjertekarsygdomme. Lægen måler også diameteren på blodårene og beregner blodcirkulationen. Når undersøgelsen er færdig, får du en samlet rapport og råd fra lægen. Hvis der er behov for det, bliver du henvist videre. Nemt og effektivt. Vi har udført helbredsundersøgelser med ultralyd i mere end 20 år. Nu kan du også blive undersøgt i Danmark. Vi glæder os til at tage imod dig på klinikken. Bestil tid online eller på telefon 50 90 30 50.